I Hyllehøjhallen havde fire foreninger slået sig sammen om at vise, hvad de havde at byde på. Vi fik os en snak med en af de foreninger, som var derude. Vi står nu med to af dem, som har noget med det her arrangement herude i Hyllehøj at gøre. Kan du fortælle lidt om, hvad laver gymnastikforeningen herude? Jamen, vi er en del af det her arrangement, fordi at vi fandt på, at det kunne være godt at se, at folk kunne se, hvad vi havde tilbudt. Så nogen sidder hjemme i sofaen og ikke rigtig ved, hvad de lige skal gå til her i efteråret og vinteren. Og så gik vi sammen med fire foreninger og blev enige om at lave den her åben foreningsdag, hvor vi kunne vise, hvad vi havde at tilbyde hver især. Så alle de unger, skulle jeg til at sige, der løber rundt her, det er nogle af dem, som måske er potentielle kunder. Ja, det skulle det jo gerne være. Vi er så heldige at have en kæmpe stab af trænere på lige omkring 50 instruktører og hjælpetrænere, og hvor de yngste og halvstore er blevet her og hjælper til. Og det, at de ser aktive unge mennesker i forvejen, skulle gerne gøre, at alle de børn, nemlig potentielle kunder, der løber rundt her, skulle have lyst til at komme til gymnastik. Man kan sige, at I dækker jo faktisk alle aldersgrupper. Altså, kan I fortælle lidt om, hvad for nogle typer hold I har? Jamen, vi dækker helt ned fra forældre og barn, hvor man kommer med, hvor det er både faren og moren, der er med den mindste. Og så dækker vi helt op til faktisk, at vores ældste gymnast er over 80 år. Så vi favner bredt og har masser af hold at byde på, både til damer og herrer. Der sker jo også en masse udvikling inden for gymnastik. Det må også ændre sig. Er der nogle hold, som er ret nye eller nye former? Ja, det er der. Vi har sidste år faktisk startet der et dansehold, et Let's Dance fra 13 til 16-årige børn, med forskellige former for dansekoreografier. Hun har så bygget ovenpå i år, hvor hun laver et hold for voksne også. Og det er meget, meget spændende i forhold til, at det slet ikke har noget med hverken spring eller rytmisk gymnastik, men er nogle helt andre moves, som man sætter sammen på en fantastisk måde til spritny musik. Der er noget af musikken, der slet ikke udkommet endnu, det de bruger, og det skal de have tilladelse til at bruge først og sådan noget. Vi har også endelig fået et rigtig godt nyt voksen, mellemvoksenhold, kan man sige, hvor den hedder Klauslunde 20+, hvor der er kommet nogle meget, meget dygtige instruktører hjem til foreningen igen, som har været i Odense og bo og studere, og så kom hjem og har fået arbejde og bosat sig i Klauslunde Gamborg igen, jo, ikke også? Og det er vi mega stolte af at kunne tilbyde sådan et hold igen. Det håber vi også bliver en kæmpe succes. Jeg kan sige noget, sådan noget som dans, det indgår jo på sin vis i meget gymnastik, men så er det uden redskaber, så det er mere nærmest et show, man laver. Ja, det er det. Det er simpelthen et show, og der er jo mange forskellige stilarter, og det er simpelthen ikke noget, jeg kan huske i hovedet, fordi det er også nogle specielle, altså det er jo sådan noget som hiphop og de der ting der, men det er, man sætter simpelthen en danseopvisning op, ligesom man sætter en rytmisk gymnastikopvisning sammen, som regel var en 10-12 minutter. Man kan sige, det klassiske, det som man forstår ved springgymnastik, det er jo heller, det er vel ikke forsvundet? Nej, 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 langt fra. Det er der masser af. Vi har både vi har voksenhold, som har sving med armene, og den helt klassiske gymnastik, den er på alle hold faktisk. Men springgymnastikken, den lever i den grad, og det er også det, vi har bygget op nu her. Der er der masser af redskaber, hvor man kan se, hvad vi har at byde på, som indgår i vores springbaner. Og der sender vi jo også vores hjælpetræner og instruktører på kursuser i alt inden for spring og rytmisk. Hvis man nu ikke lige er her i dag, men skulle være interesseret i at komme i gang, hvordan er det nemmest at få fat i jer? Altså inde på vores hjemmeside, kifgym.dk, og det er meget, meget vigtigt, at det er kifgym.dk, eller så ender man over på Sjælland i Karlslunde, i stedet for i Karlslunde. Der er der nogle infooplysninger om, hvordan vi er. Der hænger plakater rundt omkring i byen, hvor der simpelthen er en QR-kode, man kan scanne, og så plopper man direkte over på vores hjemmeside. Så ind på hjemmesiden, og der kan man så se, hvad hold I har, og så kan man melde sig til den vej. Ja, præcis. Og man er altid ekstremt velkommen til at ringe eller skrive til alle os fra bestyrelsen, og jeg er altid klar med et svar. Udover jer selv her i dag, der er jo så også nogle andre foreninger. Kan I sådan kort fortælle lidt om dem? Ja, vi har samarbejdet med badminton,
og vi har samarbejdet med fodbolden og Stingers, som er amerikansk fodbold. Alle sammen herude for det her lokalområde. Vi fandt på det for nogle år siden, at vi synes, det kunne være en god idé, at man ligesom kunne vise, hvad er det, vi har tilbudt herude på landet, som har tilknytning til Hyllehøjhallen. Og vi alle sammen synes, det var en god idé, at vi skulle prøve at slå os sammen og lave sådan en, hvor man siger, det kan man gå til herude i vores ende af byen. Så kan man sige, så har folk en mulighed lige for at komme ud. Hvis man nu bor meget tæt på Hyllehøjhallen, så er det jo et fint sted at dyrke noget idræt. Ja, det er det helt sikkert. Vi har masser, der kommer fra Middelfart og Nørreby og alle mulige steder fra, men vi hører ligesom til her omkring Hyllehøjskolen. Vi skal have tak for at gøre os lidt klogere på, hvorfor I var her i dag. Tak. Selv tak.